Velkommen til Landerbyg. Hos Landerbyg sætter vi os altid ind i kundernes ønske til opgaverne. Vi får i samarbejde med kunderne tingene til at hænge sammen som en helhed i forbindelse med husets arkitektoniske udseende. Når vi løser opgaverne, gør vi det som var det vores eget. Vi benytter udelukkende faguddannet personale til at kredse om opgaverne. Vi har ingen intentioner om at være de billigste, men vi vil levere det bedste håndværk med de bedste detaljer. Jeg har valgt Landerbyg, fordi jeg har fået en rigtig god vejledning i, hvordan man kan vælge nye vinduer i forhold til pris og kvalitet. Og så har jeg oplevet en rigtig god service og et godt håndværk. Jeg har været rigtig glad for de løsninger, som vi har kunne finde sammen, hvor jeg føler, at håndværker og jeg som kunde kan tænke på samme måde og finde de rigtige løsninger, der passer for os. Det færdige resultat, det taler for sig selv. Vi har fået rigtig meget ros fra alle vores kunder, og mange har faktisk også kommet forbi alene for at se vinduer og løsninger. Og der har vi jo selvfølgelig henvist til Sune, så det har jeg været rigtig glad for.